Hallo alle sammen. I dag der skal vi sidde og arbejde med den her, som jeg har bundet på en affaldsstation et andet sted. Og vi har også købt noget udstyr, som vi skal bruge til på et tidspunkt at sætte den her op på, og se om det virker. Vi vil se på, hvad den har, og om jeg har... Bare for sjov, om jeg har fået pengene tilbage på den her. Og hvad fanden det er, der overhovedet er købt til 150 kroner. Det første jeg tænker vi gør, det er at få åbnet den her. Det ser ud til at der er nogle, sådan så man bare kan smadre den åben her. Holy shit, der er meget lort. Der er heller ikke nogen CPU, så den skal vi også lige finde ud af, hvordan fanden vi får fat i noget. Det ligner en harddrive der, altså der er en masse køler, der er et motherboard, der er en fucking GPU, som er måske fuldstændig smadret, fordi at folk har været i jorden. Så lad os lige lægge den ned her. Her foran, der har vi en, et eller andet her. Vi har en køler, der skal ud. Det er ikke CPU det her. Nej, det var selve kølerhovedet. Så har vi et andet kort, måske wifi-kort. Jeg har ikke rigtig nogen planer, men jeg tænkte bare, at man måske kunne lave mini-server eller nej. Det ser ikke helt ud til at være muligt, hvad fanden. Jeg vil lige prøve at få sådan skilten mere ad, og så vil jeg komme tilbage. Lige nu der står jeg et lille problem med, at jeg ikke ved, hvordan man kan fjerne den her. Jeg tænker, det er noget med at presse igennem her. Jeg kan se, at der er nogle der indhak her, som man måske kan trække ud med, men jeg tør ikke helt at sige det. Det jeg har fået gjort, det er, at jeg har fået fjernet de her to sider. Det var sådan relativt simpelt faktisk. De har et meget fedt design med det her unhooking, som man kan bruge til at tage af med. Så har jeg fået det her, som er vores, som er sådan et DVD-reader. Hvis jeg var klog nok til at se det, kigge på det herude, så havde jeg troede nemlig, det var et hard drive, hvilket der jo fucking står, at det ikke er. Så lige nu, der skal der bare fjernes den her. Og jeg søgte lidt på det, og det ser ikke ud til, at der rigtig er nogen, der kan få fjernet det rigtigt. Så jeg tænker, at jeg måske skal tage og afkoble det hele fra den anden side af. I stedet for, jeg er en fucking idiot. 10 sekunder senere finder jeg ud af, at man kan presse ind på den her. Her, presse ind. Og så tager den ud. Men altså... Så er der sådan lige næste ude her. Nu er den helt ude af sprungen op. Oh my fucking lord. Så nu har vi faktisk adgang til det hele. Det her lortstik og alt det der. Jeg vil finde ud af, hvad det her det er. Og så vil jeg prøve at prissætte det bagefter, og så må vi jo se, hvordan det fungerer. Så vi gør det, tænker jeg faktisk lige, vi blæser den af her. Så jeg har taget den her dejlige blæser her, som kan blæse tingene af. Tænker vi har lige et børsterør her, så vi kan komme ind på hjulene. Og nu satser jeg så på, at der faktisk er strøm på den. Det er der ikke. We are back. Nu skal der jo... Jeg står sig. Kom nu. Ja, sådan der. Skal jeg fjerne alt det her lort. Så er den en lille bitte smule stå af. Ikke helt stærkt meget, som jeg gerne vil have det. Men det jeg tænker nu, det er, at vi begynder bare at skille den ad. Altså, hvad er det værste, der kan ske? alle tingene blev skilt ad. I hvert fald de vigtigste ting. Der er stadig den her front IO, som jeg ikke lige har givet skilt ad. Men
ellers så er det meste blevet skilt ad. Ja, vi har vores motherboard her, som vi skal få lidt pris på. Vores strømforsyning her, som ikke engang ser ud til at have en. Du plejer at have sådan en, eller ikke, det moderne plejer at have sådan her titanium eller mega specifikationer der, og hvor godt den sådan kører og den der ting. Den her, den har ikke og en skid. Den har et SNN-nummer, vi måske kan begynde at søge ned på. Vi har nogle SATA-kabler, der er faktisk rimelig lækre. Hvorfor de er og gamle, så de er lidt små. Vores køler, som har stadigvæk noget. Den har stadigvæk noget heat spreading på. Eller jeg tror, vi mangler mountain braking til det, så jeg tror ikke, det kommer til at virke. Nej, det virker ikke. Min fejl. Det her, det er mountain braking, der er på her. Det her, det er mountain braking. Du kigger her, sådan skruet ned i her. I det her hul. Så har vi det her, som ser ud til at være et grafikkort af der. Der er i hvert fald en bane, og der er til 2 WBG-port, vil jeg mene det er. Jeg har ingen idé om den virker, hvad det er for en. Den har ikke noget nummer. Jo, andet her måske. Så er den der. Jeg er også lidt interesseret i at finde pris på kabinettet, eller bare finde en form for historik på det. Lad os få lavet et XLR til vores computerdel. Så det vi har her, det er at vi har parts. Så nu har vi en dejlig tabel, som vi så kan gå ting ind på. Nu skal der findes de 3 ting, som der skal bruges. Eller de ting, vi skal bruge. Lad os starte med vores motherboard, som var det nemmeste, da den havde et navn endda. Her er den fundet. Den er fundet her. Det er gammel ud. Den kører en multicore, så den er i det mindste 2 cores. Den kører DCC. Det er 2, så den kan overclockes. Med man på afsnit. Gammel er den her. Her har vi det mindste, sådan så vi ved, hvilket Intel vi kan bruge. Jeg kan virkelig ikke finde information om det. Det der måske sker, det er at vi tager den her pris 200 allerede her, hvis det helt virker, og det her det er et kraftigt hvis, så det her det er jo god pris. Versionen er lidt mere interessant, eller sådan lidt mere besværlig nok mere rettere at finde frem til, da den har et SNN-nummer måske kan bruges til at finde det. Jeg vil være helt ærlig, så har jeg ingen idé om det er den her. Hernede der kan der lige sætte samlet. Og så
På ny vil det koste 684 kroner, og jeg er købt på 150. På 150. Så difference vil være de her, den her minus den her. Jeg vil i teorien kunne spare 534 kroner, hvis det helt virker. Der er 2 ting, der skal laves. 1. Der skal findes med data omkring de her, og 2. Der skal købt i hvert fald en storage system eller noget. Det er lige meget om hard drive eller noget andet. Der skal på købt en storage, og der skal have været købt en CPU også. Som minimum. Og så må man se om det virker. Eller så, hvis det virker, så er der jo planer for, at man måske kunne lave en eksperimentere med at på at sælge Linux på at lave noget spil, se hvordan det fungerer som et spil, teste det af. Eller også så er der, hvis det ikke virker, så er der simpelthen for, at det, for eksempel GPU'en kan skilles ad, selve PSU'en kan også skilles ad, det er meget portal skilles ad, motherboarden kan tjekkes igennem, man kan finde mere dokumentation på den, og det kunne blive mega teknisk uanset hvad. Men for nu, der skal jeg bare sættes på fundet de her 2 ting i hvert fald. I kender, der er nogen, som sælger gamle dele, eller har en helt lille kasse liggende med ligegyldigt, for dem i hvert fald, computerdel, så må I meget gerne skrive, eller sende et link til det, og så vil jeg jo måske kigge på det til næste gang. Ellers så vil det være alt det for nu. Jeg vil sige tusind tak fordi I så med, og farvel.